Jeg har også oplader med til den her. Hvor blev karameldansen af? Musik. Så har vi der musik. Den rører. Vores urofficielle. Jeg har faktisk en video af dig, hvor du gemmer dig væk der. Nej, vent, det er Sammy. Du står... Din video, hvor du står og drikker din næse. Det kan jeg godt gøre igen. Det er specielt. Det er sådan en god video. Hvornår er den fra? Den er fra KL-turen for 2-3 år siden, tror jeg. 2 år siden må det være. Raoul, hold dig til det. Kom så, dans! Nu skal de først se. Kom her. Man gør så rigtig til grin, hvis man synger den der i Sverige. Jeg kan slet ikke synge. Nu skal de jo til la la la. Gør som min. Sådan er melodi. Jeg klapper i dig hende. Gør som jeg så nu. Det lyder som om, der blev sved en eller anden joke. Jeg kan slet ikke synge. Han sagde. Jeg købte den til SBS-konten sidste år. Vi så den også til J-Hop. Jeg er ret sikker på, at jeg rendte rundt i den. Næsepukning. Hvis man ikke kan gå som one-time,